For det, der skete her, da dot-com-boblen brast, var jo, at alle firmaer indtil nu havde haft websites og IT-strategi øverst på dagsordenen. Det var ikke bare i direktionen, det var på bestyrelsesniveau, man diskuterede webstrategier. Nu havde alle mistet penge på deres aktier. Ingen ville overhovedet snakke om det der internet længere. Det var en boble. Og begyndte at foreslå at skulle lave internetstrategi på et tidspunkt, når boblen var brast, var der ikke nogen, der ville. Alle de investorer, som det her firma havde regnet med, den store koncern og 2M skulle regne med, de skulle have ind i firmaet, ville ikke længere investere i det. Alle stoppede med at investere. Og for hele branchen skete der et kollaps fuldstændig. For os var det kollaps. Der er ikke penge til løn i næste måned.